Jeg hedder Sofia, og jeg spiller værkstedschefen Jasmin. Og jeg hedder Siggy, og jeg spiller de grå nissers leder Lærke. Hvad vi glæder os til? Jamen, jeg glæder mig virkelig meget til at spille en skurk. Og jeg glæder mig virkelig meget til at spille sådan en lederrolle, og til at bare være en lidt mindre gruppe, og bare sådan kunne være sammen om det. Juleshows er sådan nogle mindre shows på sådan 25 minutters varighed cirka, som tager ud steder og spiller for sådan private virksomheder og så offentligt. Årets juleshow, det handler om et nisseværksted, hvor det ligesom er en historie mellem to slags nisser, eller sådan røde og grå nisser. Og så er der den her nye jule- eller nisselærling, som hedder Julie, og hun ved ikke rigtig, hvor hun hører til. Og så er der en masse drama, en masse sjov, og så er det nu. Det bliver super hyggeligt. Så kom og se os. Hvad det fede er med juleshows, jamen det er bare sådan fællesskabet, den lidt sammenholdet, man får. Det er mega hyggeligt at være sammen med folk til jul, og så spreder vi også julehyggen ved at være ude forskellige steder, som Lillebroen. Og så er der også nogle private begivenheder, som der skulle være ret mange snacks, har jeg hørt. Okay. Man skal booke et juleshow, fordi at det er mega hyggeligt at sprede julehyggen til julefrokost og altså til private begivenheder eller offentlige steder, så en masse børn kan komme og se os og få en masse glæde ud af det. Det er virkelig fedt.